Her kommer lige en lille lynguide til at explain everything. Over på sættekornet over i siden, når man trykker på det, så får man en lille pil frem eller noget andet, man kan vise med, hvor man er henne på skærmen, når man gerne vil understrege det, man er med til. Nogle af grundfunktionerne er, at man kan indsætte en streg over på symbolet over i siden med en pil og en prik og en firkant. Så kan man få indsat en streg eller noget andet, hvis man gerne vil det. Hvis man skal skrive noget tekst med tastaturet, så trykker man på det store A, som er placeret ud for enden af stregen. Man kan også indsætte et billede. Det gør man på plusset, som er markeret ude i siden. Og så et vigtigt redskab er også pegepinden, som man kan bruge, som jeg lige før omtalte ved at trykke på sættekornet. Så kan man pege sammen, som man optager noget. Og netop det her med at optage, det er det, man gør nede på den røde nede i bunden. Så optager man noget lyd, men man optager altså også den her pil, der farer rundt på skærmen, som jeg nu bestemmer ved at holde inde på skærmen. Så nu jeg løfter min finger på skærmen igen, så forsvinder den. Og lige snart jeg sætter den på igen, så kommer den frem igen. Optage lyd.